Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Tamaris. Jeg har fat i en superflot sneakers, designet af Marcel Ostertag. Den er lavet i Ruskin i den her flotte bordeaux-røde farve, og så har den lige guldnitterne på her til snørelukningerne og spænderne på siden. Det er en snøresko, som kan tilpasse fodens bredde, og så har den toxic såler indeni. En bløde skinsåler, der formes efter foden, når man går, så det er altså rigtig lækker. God fast talekappe, og så den her tykke plateausål nede under bunden. Og den er ikke lavet af gummi, den er lavet af formstøbsmateriale, så den er meget, meget let og lækker at gå på. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig, eller kig forbi.